Frank Bunk. Hvem der? Onkel Morfar. Hvad er kodeord? For modent, for gammeldags, for forvirrende, måske senere. Halløjsa, hold den. Perfekt! Tada! Det skal have et lækkert print. Hvad synes du, Fedtknægt? Nå ja, jeg elsker natulve. Ja, det er rimelig sej. Jeg skal bruge min airbrush. Hvad så er det? Tak. Okay, natulve. Klaret? Hvad så er det? Natulve. Det er for mega labert. Hvorfor er der en kæmpe taco på toppen? Jeg maler, hvad jeg ser. Prøv den en gang. Helt klart, så længe den dækker min dumme mave. Åh nej! Tøjen må på magisk vis have transporteret ham til natulveland. Jeg må redde ham. Mausebroderskabet er et broderskab, der ikke kan knuses. Og desuden bliver hans mor totalt knotten. God pointe. Du må ikke æde mig. Han er en knægt værre. Kom så, knægt. Brug din mave. Jeg ved ikke, hvordan. Sådan her. Svedig mavenæveslag, onkel morfar. Adios, tacos. Wow, du redder mig. Mausebroderskabets regel nummer 1 er, at man ikke lader en mausebror i stikken. Lad sukker mod trøjen, inden natulven kommer. Åh, stiks vaskægte natulve. Med vaskebræt. Hvor tager de os hen? Det ser ud som om, de fører os til deres ulvehule. Lækker hul. Den mangler pesto. Så er der serveret. Onkel Morfar! Yes, fedt. Knægt, natulven her spiser mig først. Du må redde mig. Jeg ved ikke, hvordan. Brug din mave, som jeg gjorde. Men du, onkel Morfar, jeg har bare en dreng. Nul du. Du er en mausebror. Og jeg tror, du kan. Godt gået. Så fyrer vi den af. Ikke dårligt, og så er det min tur.